Tak for det, kom. Hvad skal vi? Jeg vil bede om at finde alt, hvad I kan på rockergruppen Riders of Justice. Hvor mange medlemmer de har. Hvad er de straffet for? Hvad er de mistænkt for? Navne, adresser, familieforhold, hvor de færdes, alt. Er det noget, I kan, uden at lægge spores? Vi har fattet, det er det nemmeste for dig i verden. Det er det nemmeste for mig i verden. Hvad vil du bruge det til? Jeg vil hævne min kone. Vil du slå dem ihjel? Jeg er med. Nej. Vi skal bare sørge for, at jeg kommer helt tæt på dem, så skal jeg nok klare resten. Vi vil gerne begge dele. Vi vil gerne det hele. Jeg faktisk taler om noget lignende. Jeg synes, det er en virkelig god idé. Jeg vil gerne hjælpe. Også mig. Vi har da ikke talt om at slå folk ihjel, Lennart. Nej. Men du ville da tømme deres konti og melde dem ind i alle mulige foreninger og alt muligt. Ja, men der er da også et betydeligt spring fra det og så op til at begå drab. Ja, men pointen er det, at vi har talt om at hævne det. Og hvis du forholder dig til den aftale, vi står her ved at indgå, så vil det være Markus, der kommer til at stå for den meget ulovlige del af det, ikke? Otto, det er rocker. Det er jo ikke, fordi vi skal bombe en vuggestue. Vi er med. Nej. Altså, vi er med på at samle information på dem så. Men ikke på at slå nogen ihjel. Pisse, jeg vidste. Du er en virkelig dårlig leder. Godt. Så er det sådan, vi er. Vi skaffer information, og så klarer jeg resten.